Dos Santos og Junga, de 4 bagerste. Så det er Dani Garcia og Escalante, der skal ligge og styre spillet på midten med Keiko og starter på mål for Malaga. Så hedder den ellers Torres, Albentosa, Filipenko og Rosales som de 4 bagerste. Camacho, Recio er de... Og bare får lov til at starte med bolden, og det gør de der i deres normale mørkeblå og ja, nærmest Barcelona-farvede trøjer. Plads her. Sergian Reich og videre ud til Inui. Og han kan altså godt tage udfordringen, det ved vi. Her, god til at komme ned i fart og accelerere forbi. Det har været nogle af de helt store chancer. Malaga formentlig med den bedste af slagsen lidt tidligere. Og her er en afslutning. En god en, faktisk. Læser anden bolden fint. Og resolut sparker til den. Han er ikke offside. Spiller for lov at fortsætte. Udmærket afslutning. Det er en god en der. Og så er der altså et godt dybdeløber, hvis han lægger den på tværs. Så er ved at se ud til, at de er ved at få sat sig lidt på kampen. Eibar nu. Mange fejl fra Malaga er med til at gøre det. Inui. Derindenfra kan han godt afslutte. Det gør han også, men det er en... Derfra, hvor han kom. Keeperen, prøv at se. Det er et godt træk ind over midten. Og når lige at tage et skridt til venstre. Men reagerer så godt. Kommer helt ned og så forholdt. Malaga på spil igen. Får hjælp ude på venstrekanten. Det er godt lavet. Og masser af folk med i feltet også. Derinde er den tæt på. Der kommer den ind. Der er scoret. Og det er altså... Jeg tror, det er Dushikop. Nej, det er det ikke. Lad os prøve at se den igen. Der kommer højrekantspilleren altså med en... Øj, han får vippet den der ind med venstrefoden. På meget, meget flot vis. Nærmest samtidig med, at han sætter foden i jorden. Så vrikker han altså lige i ankelleden og vipper det hen over det Esko. Det er en fremragende teknisk detalje, det der. Keiko får den. Kan han få fundet lidt afleveringer derinde? Derovre Inui. Lægger den til rette for højre benet? Nej, det bliver ikke ham. Det bliver Garcia, som er 31 år på nuværende tidspunkt. God mulighed igen for Malaga for at komme afsted på scoringstavlen, og det er en fin redning. Den godt taget med. Første berøringen med ydersiden, og så anden berøring, altså en afslutning, og den sidder godt derude af, kan man se på billederne. Det sniger ud mod stolpen på den rigtige side, vil jeg mærke. Den der skal han ud og have fingre på. Ui, han får ikke meget hjælp af forsvaret der, Kameni. Og den er ikke færdig. Hvad så? Ej, kæmpe... Han kommer altså ned med sne på. Og selvfølgelig skal han ud og have den. Men der er altså lige en spiller, som løber ind foran ham. Ja, det er Filipenko, der gør det. Ui, godt kommet ud igen af keeper. Men ikke nok til et straffespark. I stedet for kan vi lige nyde redning igen for Carlos Kameni. Igen Albentosa med godt forsvarsspil. Keiko på højkanten nu. Og den er god. Den er meget, meget tæt på. Ligger der Keiko herude. Får bolden selv, søger udfordringen og glider af. Kigger lige op. Den ligger altså godt, den der. Han er ikke offside. Og rammer den også lige, men ikke nok. Derinde, Sergi. Sindssygt det der fra Juan Pi. Den kommer han altså ikke til at kunne sove for i nat. I stedet for Santa Cruz måske, der kan lukke den. Han er alene igennem, vipper den afsted og gør det, som Juan Pi ikke kunne gøre for lidt siden. Banker den sikkert i netmaskerne. I La Liga. Det er fuldstændig mistimet derinde fra den centrale forsvarsspiller. Iquiza. Dos Santos er det, som ikke får fulgt med. Og det koster altså argentineren og Eibar endnu en scoring. 2-0 til Malaga. Og det må sige sig være for vippet bolden tilbage. Nej, alligevel ikke. Så kommer der måske en scoring. Det er Baston, som er igennem, og der banker han den i netmaskerne i dommerens tillægstid. God bold i dybden. For en gang skyld virker samarbejdet mellem Filipenko og Albentosa ikke.